Hej og velkommen til Jackass. Hej og velkommen til Jackass. De hjælper mig lige op. Hej og velkommen til Jackass. Det var så en der ikke var har været med før. Anders! Jam. Hertil. Oh shit. Jeg bliver helt rød. Kasper, jeg skal også mave, mens jeg stopper hænder. Okay. Værsgo. Igen, det var ikke hårdt nok. Fuck, han ramte mit ben. Og det var så ikke det. Og det var så ikke lige spark i maven, men det var sådan en totalt gået stykker tennisbold lige i ryggen. Så den der bund, der lige kom på. Vi skal spænde ben for dagen. Kom så. Kom så. Vi tager først, Anders. Anders, Tom. Kom nu. Anders, du tør ham. Op igen, han. Men må... Christian. Christian er oppe i nettet. Han hopper. Han hopper. Ui, han landt godt. Sådan er min brand eller en fuck. Det kan godt. Så er det Anders. Du kan jo godt. Det ser godt ud, Tvias. Vi filmer. Jeg siger selv, når du må hoppe ned. Hop. Så hop dog for helvede. Altså, jeg tør hoppe fra et syvmandsmål. Kom nu. Hop derfra, kom nu. Eller vi må gå hen og skubbe dig ned. Du må gå hen og hive ham i bukserne. Jeg hopper. Fuck af. Jeg skal bare lige... Der er noget til. Åh, kom nu, rundt nu. Fuck af. Åh, for helvede. Det er jord, man. Følg dig. Bare så mig. Okay, vi skal... Det er Chris, du vil skubbe tænder på. Kom nu op. Jeg blev sparket ud. Er du okay? Daniel, jeg filmer nu. Vil du ikke stå op på et stå op i stedet for at sidde her? Kan så hop? Værsgo.